Og jeg nåede lige. Prøv at se, vi skal have det ind, ja. Nu er min tur. Det er langt frik. Lad vi lavede det mere. Du er da også mere opvokset med, hvad det hedder. Lad vi sådan en firkant. Vi fik da en æggesnaps en gang. Det var tur olde, så ikke fordi der var salmonella dengang. Det var da i starten af 80'erne. Det var ikke salmonella. Det var, hvorfor? Du, kan du huske, du fik. Nå, det blev ikke så god. Du fik da ikke snaps, skal hun? Min tur! Det er da sjovt. Sådan, det var overtaget. Jeg tror ikke, at Olle hun gav os lov til at drikke epic snaps. Du sagde, at vi skulle prøve at save niks. Der var noget, der hed salmonella, så skulle vi ikke. Prøv at se nu. Så vi har det hele med herren heroppe fra. Det blev lidt stort. Hold da, vi har ikke vist den. Ja, så den vej. Nu kommer det gule. Er det ikke rigtigt her, Olle? Ja, hvis jeg kan lige få til. Du får til lignende. Sådan. Min tur. Jeg skal lave en kringle. Kringle, den ser ud. Så hold her op fra, og så præg den, hva? Den var ned. Fordi så får vi det hele med. Oh. Du kan lave, ja, hvad kan lave? Hvad som helst. Det skal bare kunne hænge sammen. Krusetuller. Lige en ordentlig kravt her. Lige ordentligt på klæden. Ja, ah, det er kun på 100. Men det er bare land, det. Så, den der lyser ud. Ja. Bedste, hold øje med, at du filmer. Jamen, det gør jeg, ja. Jeg håber, du kan redigere det bagefter. Det tror jeg ikke. Kun hvis det er på iPad. Ej, den er ikke allerede ved at være top. Jeg skal tage den. Ej, den luft i, det håber jeg. Du skal have noget mere på dit C. Jamen, altså. Nu er der rød, jo. Nu er der rød, ja. Du skal ikke zoome. Jeg har ikke zoomet, det er Christian. Nå, det er dig, der er zoomet. Så, der er lidt plads herovre. Der er masser af plads, jeg nu ser det herovre til. Det slår. Hvad laver du? Du må godt lige få det hængt sammen, eller så bliver det sådan noget tyndt noget. Det bliver knækker det. Prøv en gang til. Prøv at fange den. Så, det er lige en havfru. Jo. Så er det lang hår. Det er ikke det form, han kaldte en racerbane, så han lavede et eller andet krusedul. Nej, en racerbane. Nej, det er racerbane. Okay. Jamen, han tegnede meget krusedul. Nej, det er racerbane. Og det var der også nogle gange, for han havde jo set GTA. Det kunne han altid få noget. Tror, der er lidt plads her. Ja, det går nok. Få det hele ud. Hvor blev din af? Den gemmer du. Den er derovre. Den går nok. Den tager vi lige bagefter. Okay. En af gangen. Så, Hvad, du sagde, at der skulle være 18 stykker, så bliver du til at dele det. Det er et stort stykke.